Og action. Og goddag og velkommen. God fredag og god weekend. Jeg kan nok ikke rigtig sige godmorgen, for klokken er 1:15. Klokken er 10:50 om eftermiddagen, så jeg kan nok ikke rigtig sige godmorgen. Men jeg er lige stået op for kvarters tid siden. Jeg sov klokken 7 i morges eller sådan noget helt på nat, så jeg kom i hvert fald ikke op klokken 9. Jeg har nok vågnet klokken 9, og så har jeg slået det væk. Hvorfor? Det kan jeg ikke huske. Det er klart, så har jeg kun sovet 1,5 time. Jeg gik i gang med at spille World of Warcraft klokken 4 om natten her. Og der har jeg en ny video om World of Warcraft. Jeg har lavet en ny figur. Jeg har reaktiveret min gamle Blizzard-konto og downloadet World of Warcraft, StarCraft 2 og Diablo 3, jeg kan ikke huske det. Jeg downloader alt, hvad jeg kan spille gratis. Så jeg kan jo lige klare, så kan jeg lige kigge ind der. Men i nat har jeg så spillet lidt over 2 timer World of Warcraft. Jeg er tilbage der. Jeg er bare ikke så sikker på, hvad det er, jeg spiller. Jeg ved godt, det er World of Warcraft, men man skal altså købe noget tillægsspil. Og man skal også betale $10 om måned, så det vil jeg kigge på næste måned. Så men nu er jeg i World of Warcraft igen. Og det skal jeg uploade det video lige om lidt her. Så jeg mangler faktisk lige sidste del. Del 59 af min Diablo 2. Så nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal nu. Om jeg skal spille videre på min Diablo 2 på min Steam-konto, eller jeg skal gå ind i World of Warcraft. Jeg tror, jeg vil spille Diablo 2 videre, som jeg er i gang med. Og så vil jeg lade mit videokamera op. Jeg kommer også se gang nu ved at spille klokken 1:30 men tidligst. Det vil sige, at så er jeg færdig klokken 4 i eftermiddag, klokken 4:30. Ja, yes, så kan jeg lige spille måske 2 timer World of Warcraft i aften. Jeg kan ikke gøre så meget, da jeg er meget lavt level, og jeg skal bare ind i World of Warcraft og stå og der er sådan en grise, meget små borers, der er sådan små level grise, man skal gå og hakke ned for ind til level. Kan jeg blive højere? Jeg er syd for en by, der hedder Ogrimme eller sådan ting. Og jeg kan ikke gå nord for den by, fordi der er dyrene level 10 og 11 og 12. Det er alt for meget. Jeg er kun level 6, så dør jeg hele tiden. Så det kan jeg også huske. Det var sådan, jeg var der 10 år siden. Yes, det kan jeg huske, næsten 10 år siden jeg var der. Også i den samme by, og folk de stod bare i den by, og de sagde aldrig, der er ingen, der sådan chattede. Jeg ved ikke, om de er i samme spil, om de er i noget andet noget, så vi ikke kan snakke der. Der er i hvert fald ingen, der siger noget, så var det også 10 år siden. Der står bare en masse højlevel spillere, og ingen siger noget i chatten. Sådan var det også 10 år siden. Synes jeg var lidt underligt, der er ingen, der chatter i World of Warcraft. Så ikke offentligt. Ingen der snakker med hinanden, så det blev jeg også træt af, da jeg spillede det. Det virker også lidt mærkeligt. Ikke et ord, ingen siger noget som helst. I chatten, de står bare, hvis de er inde i en by, står de bare på et torv, alle sammen og kigger på hinanden. Men er nu der også mest unge mænd, der spiller det spil. Yes, det er så fredag nu, den 3. januar, dem jeg skylder penge, jeg har altså fundet ud af, at jeg har betalt i går. Så jeg har cola og saftevand, jeg har også 3 plader chokolade. Det kan være lige, jeg laver en gang bouillonsuppe i aften her. Et eller andet skal jeg have spist. Og jeg har 2 skiver rugbrød, et andet noget er mega gammelt, tror jeg. Yes, jeg ved ikke, om jeg lige skal smide det ud, og så fryse den, tage en ny op, så jeg kan ikke huske det. En af dem fandt jeg anden sådan lidt bag, kan jeg jo ligge derinde 10 dage, så yes, det kan jeg jo se, der er noget derpå. Yes, sidste salgsdato 29.4. Yes, ved du hvad, jeg kan også bare lige tørre
Men ellers har jeg medister, og jeg har også et pålæg tilbage her. Nej, der var så ikke en lille smule på fritter her. Der var så ikke noget rugbrød tilbage. Yes, det kunne jeg jo købe i eftermiddag. Det kunne jeg købe, når jeg er færdig med at spise, kunne jeg lige gå i Lidl og, eller Netto og lige købe 4 pakker rugbrød og sådan noget lignende. Og en til nu, og så 3 i fryseren. Jeg har stadig de 400 kroner, jeg hævede før nytår. De er ikke brugt. Men det her skulle bare lige være sådan en lille video, inden jeg går i gang med at spille. Nej, jeg har stadig de 400 kroner, jeg har. Så du skal jeg lige bruge 25 kroner til robot nu. Det var også derfor, jeg hævede. Jeg har stadig 400 kroner her. Yes, 400 bananer, og jamen, så må jeg en tur Lidl, eller Lidl har de der billige møllebotter til 2 kroner stykker, så det er værd, jeg skal ned i Lidl. Men jeg fik at betale mit husleje, min afdrag, lån og sådan noget i går, så det er godt nok. Så dem, jeg skylder penge og min boligselskab, de kan jo se i dag. Eller format der jeg har betalt, så der er ikke noget, der bliver sat noget i gang nogle steder med at work og sådan ting. Jeg skal have en rigtig god weekend. God fredag. Jeg vil bare videre her. Yes, cut.